godt. Så, ja, hej. I dag skal jeg vise... I dag skal jeg vise, hvordan man laver en livestream, fordi det fik jeg lidt spørgsmål om. Så, okay, det første jeg gør, det er, at jeg går ind på jeres internet, så går jeg ind på det, der hedder Twitch, altså det med Twitch, så fordi det synes jeg er lettest. Og så har jeg en profil, og hvis I ikke har det, så skal I lave den, sådan en. Jeg stopper den der, for det gider jeg ikke at se. Og så kan I gå ind på, så kommer der, altså, så når jeg er herinde på forsiden. Jeg kan også sætte et link til det her Twitch, fordi det Twitch, det er godt. Undskyld, hvis det går for hurtigt. Okay, altså, I går ind på internettet, så skriver I twitch.da.twitch.tv. Så burde de komme ind på den her. Og så skal I lave en account, hvis I ikke har det. Og så når jeg er herinde, så går I herned. Så er der sådan nogle Twitch med explain med på fanden. Så står der her, become a podcaster. Og det er det der, og så skal I komme godt i gang, eller hvad der nu står på jeres. Og så skal I tage den, der hedder XSplit. Og så får I den her. Fordi XSplit, det er noget lettere, synes jeg. Så XSplit, den skal I download. Og så skal I bare have det indtil da I får helt sådan en her. Og så når I har gjort det, så skal I åbne den. Og så så får I den lille boks. Så her, fordi jeg har den free, eller jeg har den gratis, så så kommer der lige sådan en her, så skal man bare lige vente i 10 sekunder. Jeg gider ikke at spille 10 sekunder af mit liv på det her. Så har I et webcam, og de to dem kan jeg faktisk lige slet, fordi så kan jeg lige vise jer, hvad sker der for min mus lige nu, mand. Men så går jeg op i den, der hedder filer, og så tager I, hvis I har et webcam, så tager I det, så sætter I det på, og så har jeg har så nu. Og så skal I tage den, der hedder add, altså det hele det op i den, der hedder file. Jeg er ret sikker på, at I godt kan se det her. Så tager jeg den, der hedder file, og så add screen region. Så trykker I på den, og så ind på midten. Så altså så stadigvæk bare heromme. Så hvad sker der da? Men det er lige meget. Så har jeg i hvert fald de her to ting. Og det er ligesom det, som I bruger. Men nu skal I jo til at gå... og så skal I... så skal I gå herind... hvor fanden var det nu? Jo. Så tager I den, der hedder broadcast. Og så tager I den nederste, der hedder edit channels. Jeg mener, den hedder noget andet. Så tager I den, der hedder add. Og så skal det være Justin TV Twitch. Fordi at det er den, man har her. Det er den, I selv filmer jeres livestream med. Når jeg trykker på det, så trykker jeg bare OK. Og nu kommer vi til selve det, som man skal gøre, for at man kan... før andre, at man sådan kan starte den og sådan noget. Det I gør, det er, at I går ind på jeres. Det kan man gøre ind på channel. Ja. Så har man så her, hvor det er, man... hvor jeg er offline. Men det I så gør, det er, at I går herind på jeres XSplit, og så tager I den, der hedder file. Igen. Går der helt væk. Sådan. Så tager I den, der hedder file, og så hedder det add livestream. Så kommer der det her URL. Og så tager I simpelthen det her, og så putter de i det herind. Og så står der det her. Men så er det meget vigtigt, meget vigtigt, at det der
HTTP, der skal der ikke stå HTTMP. Nej, der skal der stå RTMP. Fordi sådan en her, den skal have en RTMP URL ting. Fordi ellers så kan den simpelthen ikke køre det. Så trykker I bare OK. Nå ja, så skal jeg også lige navnet. Så kan det bare hedde... Carl Ibsen. Og så kan I bare tage den der op på 1. Og så siger jeg OK. Og så har I det hele. Og det her, det er... ja, det skal den lige gøre. Og hvis den siger fail et eller andet, så kan I bare tage den ned væk hernede. Og det I simpelthen gør nu, det er, I går op i podcast, og så trykker I på Justin TV Twitch, og så trykker I bare på den. Og så gør den lige det der. Se, og så filmer jeg. Nu livestreamer jeg faktisk. Så går I herind, hvis I allerede var herinde, så trykker I F5, fordi så der er det hele. Og så har jeg faktisk min livestream her. Og se, nu kommer den med det der, så kan I bare har den markeret, og så kan I bare tænde sådan der, fordi det er der stadigvæk. Ja, uanset hvad, så vil du... Kommer der lige sådan en reklame-ting her. Det gider jeg ikke. Nå, ja. Og ja, så kan I gå herned og se, hvor mange der er mere og alt muligt. Men det må jeg jo selv finde ud af. Så jeg tror simpelthen, det var det. Helt fantastisk, jeg nåede det. Jeg tror slet ikke, jeg vil nå det, fordi jeg skal spise og alt muligt. Men det var sådan, det dur. Og ja. Så Eximiusen, jeg siger farvel og tak herfra. Beep.